I Dearest laver vi kun jakkesæt af høj kvalitet, og vi bruger kun de gode britiske og italienske metervarer. Et jakkesæt kan være nærmest magisk, men det kræver et vist niveau. Derfor bruger vi ikke bare italienske og britiske stoffer, men udvælger de producenter, som har nogle særlige spidskompetencer. For selvom vi er på et højt europæisk niveau, så er det ikke bare alle, der kan det hele. For eksempel, Holland & Sherry laver en fantastisk suite. Vital Barberis væver en gudskøn 210. Solbalpino er helt eminente til hør, bare for at nævne 3. Vi kigger altså hele den store britiske og italienske buffet igennem og vælger kun de bedste retter til dig. Og så syr og konstruerer vi vores jakkesæt på højt niveau, for det er vigtigt, at det sidder flot, at inderfodet ikke er polyester, at der er kælet for detaljen. Derfor kan du, uanset hvilket Dearest jakkesæt du kigger på, være sikker på, at det har været igennem en sofistikeret udvælgelsesproces, og at det virkelig er kvalitet.